Nej, du skal skubbe med foden. Så kører det. Det kan være, at du lige skal have styrthjelm på mig, skat. Hvor er det fint. Ja, og jeg er lykkelig for, at jeg hun ikke har fået. Der ikke er nogen, der har købt det, og siger, ja. Du kører godt nok stærkt, altså. Nu er det hvorfor man er helt dårlig laver. Du kan bare køre dig ud, skal du behøver ikke? Skal I se på sin mamma? Det er rigtigt, Malene. Du må løbe. Det er sejt, når man kan få sådan noget til børn i dag, eller til så små. Jeg ved ikke, om man er dyr. Der er ikke.